William! William! Nej! Nej, vel! Kom nu, drenge! Vi kører. Kom op, Tjern! Christoffer, kom. Kom, Christoffer. Kom, Christoffer. Kom, Christoffer. Skub den rundt. Og det er orden. Fornuftig, Oscar. Bredde på den. Sæt den i gang. Så kommer du ind. Sådan, Christoffer. Nikolaj skal herover. Herover. Helt over, Nikolaj. Valle, han følger nu. Han kommer, Valle. Han Vi skal kommer, have dig. Valle. Jakob, træd ned i banen. Vi skal have en. Hvilken tilbyde dig? Han ryger ud. Omstilling igen, gutter. Du ikke stå klar uden at have en mand der. Løb hårdere, Mads. Løb hårdere. Nikolaj, kom nu over, Nikolaj. Du skal ikke derover. Når Joachim skubber op, så kom. Ja, ja. Kom nu, kom nu, Mikkel. Flot arbejde, Mads. De første mål. Til ham! Kom til, kom nu til, Joachim. Kjeld igen nu. Jakob, bare læg dig heroppe igen. Lige der. Yep. Yep. Møde! Det er ikke jeg skal møde, Tobias! Du har ikke nogen! Mads, ud af, Mads! Bevægelse! Rigtig, Mads. Det er dig, Jakob. Jakob, det er dig, Jakob! Spændende så. Ja, der er godt bevægelse. Spin over! Kom nu, Joachim, Nikolaj! Første beslutning, Nikolaj, det gør du, ikke også? Sådan, ja. Søn Malte! Vi kan alle ombeslutninger, Nico. Tag den først og gennemfør den. Første beslutning, gør Nico, den gennemfører du. Det er fuld fart i afleveringen. Ja, Nico, du skal også gå op, Nico. Joachim, så gør I ved dig. Ja, det var os. Fint. Ja. Højde Michael! Følg ham! Mads med hjem. Fornemt! Ja, kom igen! 2 minutter til jer. Jakob, 2 minutter. God bold overfra. Vi ligger skævt. Joachim, vi ligger på den samme til Frederik. Kør Jakob med. Kør med, Jakob. Jakob er der! Jakob! Ja, bare spil den ned, Tobias. Ikke til målmanden, bare spil den ned. Det er 2 gode mål, du laver, Jakob. Det er rigtig godt. Kom igen! Kom Mikkel indad. Mads ud af. Magnus, bare kom. Der, Jas. Mikkel er god. Der! Kom igen. Ej, okay. Godt løb, Mikkel og Mads. Ikke når vi spiller tilbage. Du skal ikke sige 2 mand ned i Joachim, du skal sige, hvem der skal have det. Vi står stille, gutter! Der, ja, dirigerer. Ja. Højde Mikkel. Vend den igen! Afskæg, fint. Vi vil, Magnus! Vi vil! Vend den igen! Vi vil, Magnus! Ned. Vi er over! Skærme! Masser af dybt. Følg ham, William! Ja, Mikkel, masser af dybden, ikke også? Den skal du have styr på, inden du får den, ikke også? Bliv der, Nikolaj, bliv der!
Mikkel er der igen. Kom, Magnus, du skal lige holde. Og så dybt. Bare skærp. Følg Malte, følg ham derude. Malte, husk at se, at han kommer dernede, ikke? Og så ud til ham. I orden. Rigtigt. Godt dirigeret. Joachim. Kom, Martin. Ind, Nikolaj. Lidt ind. Magnus, lidt ind. Hjem, Nikolaj. Løb! Kom nu! Løb! Og så tempo. Ja, det er Jørgen. Der er dømt, Tobias. Det er fair nok. Bare tag den til dig, godt, Nikolaj, og gennemfør det, ikke også? Det første, det er rigtig flot. Tobias, Lund, han tager den her, og så går det frem. Nå. Nu er der klar igen, ikke også? Er du klar? Det er jo en stor fordel, de store drenge, at den blev. Man må jo. Jo, men det var fordi, det er en halvdel. Ja, men det er træls. Fordi så indretter man sig efter, at det er lidt. Kom, Magnus! Ja, det er Jørgen. Du har trækket af Mads. Mads, du stikker derovre. Lige på, Mads. 2 værner! Sammen! Du er... Stik Mikkel dybt, Mikkel! Han stikker i dybt. Rolig, Chris. Rolig, Chris. Jeg skal frem med banen, ikke også? Mads kommer. Tobias, er du klar til at tage mod igen? Afsted med. Sådan! Det er vågen, ikke også? Rolig, ikke også? Tobias, jeg tager du. Chris, tager du. Vi lægger tæt, gul. Læg tæt. Mathias, du bliver tilbage. Kom så, Malte, det ind. Hvor den rigtige sige, Mikkel? Bevæg jer lidt. Ud og styr det felt med Emil, ikke også? Magnus! Brug Oscar også. Rolig, Magnus. William! Vend den! Ind her, Mikkel. Du kan have en prik, du. Ups. Gutter, gul. Vi skal lige have omtanke på, ikke også? Nej. Vi skal lige have omtanke på, ikke også? Joachim. Rolig, Chris. Kom herop, Chris. Det her. Overspil, Chris. Det er en dommer. Malte, bevæg dig. Dernede af. Malte, gå. Malte! Ja, men det er ordentligt. Videre! Kom med, Oscar! Pres! Kom nu, Joachim! Rykke. Ikke dribbel der. Hvad nu, Mikkel? Ikke dribbel så meget der. Mikkel, kom nu i tempo! Skal ikke dribbel der! Godt, Malte. Aflever. Sådan kører, Mads. Malte, bliv hjemme. Godt, kom tilbage. Rolig, Mads. William, bliv lige der. En kort en. Det fører det på Tobias. Lad lige på de indkast, ellers så dømmer han omkast næste gang. Ja, kast nu lige ordentligt, drenge. Kom Mads, søg! Vi skal hjem, Chris. Ja, fik den anden gang, ikke også? Rolig. På din Den anden er berøring. ikke dig, skal den tager Chris. Vi har alt for mange berøringer, når vi spiller, drenge. Max anden berøring, så skal den altså stikkes. Det er svært. Nej, det skal frem med. Tæt Mikkel. Tæt Mikkel. Vi vil det! Ja! Kom, spille! Kom så, Magnus! Mikkel, tilbyg dig! Godt, Tobias! Kom igen, den er svær, Malte, den er svær. Han er der. Godt, ja da. Afsted, Oscar! Oscar har kørt os! Mikkel, ned tilbyder. Kom Magnus, prikke. Ikke hårdt, bare. Det er fint. Oscar, tilbyg dig! Det er dig, Mads. Anders, tilbyg dig! Ikke for langt ud på den anden vej, Mads. Det skal gå stærkere, Anders, ikke også? Det skal ikke være mig, der råber dig. Nej. Magnus, bliv ved! Ind og tilbyg dig, Mikkel. Sådan her, tilbyg. Mikkel, ind ad Mikkel. Ind ad Mikkel. Magnus, det er dig. Lille bold. Rolig, Chris. Jamen, du kan da se, han går imod dig. Du skal bare køre den ud, ellers. Chris.
For helvede, Christoffer. Godt, tilby. Sådan, ja. Ja. Kom nu, drenge, det sidste! Han skal ud i siderne, ØT. Magnus, du skal ikke være inde midt på. Ud i siderne, Magnus. Christoffer! Bare lad den gå ud dernede, ikke også? Bag, lige før, ikke også? Ja, det er i orden. Fortsæt spil. William, frem og Malte frem! Nikolaj, så er det dig, der skal skubbe over og støtte, ikke også? Kom nu de sidste minutter! Automatisk. Nej, Joachim! Kom så, Gausen! Ja, sådan! Kom så! Drej det, Mikkel! Godt det der! Kom med, Mads! Mikkel tilby, Mikkel til! Lige på! Fortsæt hen, ind til ham! Bare se på bolden, Rigtig! Okay. Kom ind med dig, Malte! Kom ind i forsvaret! Jakob! Kom, Jakob! Ret! Ned i forsvaret, Jakob! Ned med dig! Kom nu, søg bolden derinde! Ordentligt lån! Kom, Jakob! Jakob, det er dig! Kom! Jakob, det er dig igen! Ja! Tobias er der! Opstilling igen! Du må ikke stå fri! Der må ikke stå en gul fri! Han ryger ud! Kom! Hvad så, Magnus? Er du træt eller hvad? Opstillingen er nede. Jakob, du bliver der. Prøv at trække lidt længere den vej, Jakob. Gutter, få lyd på dernede! Få lyd på! Og du var der, Gausen! Malte, få det styret dernede, ikke også? Godt. Kom ud, Malte! Videre! Han stemmer det ikke! Kig stå der! Nej. Gutter, kom igen! Max, pres, Kasper. Overlæg pres. Gausen, så lige have et mål nu! Tobias! F! Han kører. Tobias! Ikke også? Ja. Ja, det er on, gutter. Det er on, gutter.